Anaerob energiproduktion sker ved hurtig brug af kroppen, som vi så Emil gøre i første klip. Her når hjernen ikke at signalere til kroppen, at den har brug for mere ilt. Derfor når kroppen ikke at starte iltrespiration og må finde energien et andet sted. Anaerob energiproduktion benytter derfor glukose, som befinder sig i kroppen som brændstof, hvor det omdannes til mælkesyre. Omdannelsen ødelægger nogle bindinger, og det skaber energi. Energien får cellerne til at omdanne ADP plus P til ATP som energi, som musklerne kan benytte. Anaerob energiproduktion er ikke optimalt, da det ikke giver særlig meget energi, men er den eneste mulighed, kroppen kan benytte sig af til at starte med. Aerob energiproduktion sker ved brug af kroppen over en længere periode. Det var det, vi så Emil gøre i andet klip, hvor han løb en længere distance. Ilt og glukose bliver uddelt til musklerne igennem kapillærerne. Glukosen og ilten bliver omdannet til CO2, H2O og energi, så cellerne kan genopbygge ATP, ligesom vi så ved anaerob energiproduktion. Denne proces kalder vi iltrespiration. Hver gang man dyrker en form for sport, vil man starte med anaerob energiproduktion, men efter et par minutter vil hjernen signalere, at kroppen har brug for mere ilt. Derved begynder hjertet at banke hurtigere, og lungerne de udvides, og man bliver rigtig godt forpustet. I figuren 69 ser vi, hvordan ildoptagelsen fungerer over en periode med muskelarbejde. På figuren ser vi, at ildoptagelsen langsomt stiger, og efter 2 minutter ser vi, at ildoptagelsen er på sit højeste og befinder sig nogenlunde moderat efterfølgende. Her er der først snakket om anaerob energiproduktion, som en flydende overgang bliver til aerob energiproduktion. Et vigtigt begreb, når vi snakker om muskelarbejde og ildoptagelse, er begrebet iltgæld. Iltgæld er, når man er stoppet med muskelarbejde, men musklerne stadig skal have ilt. Med grund af den anaerob energiproduktion i starten, er der ophobet sig mælkesyre i musklerne, og muskelcellerne står derfor i iltgæld. Derfor bliver kroppen ved med at optage mere ilt efter muskelarbejdet for at fjerne mælkesyren. Man vil derfor altid være forpustet efter et muskelarbejde. Tak, det var hårdt. Når man trækker vejret, vil udvide lungerne med mellemgulvet og ribbenene, suger man luft ned i lungerne. Gennem luftrøret sker der ikke nogen iltudveksling overhovedet, men nede i lungerne sidder der ca. 300 millioner alveolesække. Det her iltudvekslingen sker. Alveolesækkerne er der for, at en så stor overflade som muligt, overflade som muligt, så man kan optage så meget ilt som muligt. Ilten bliver bundet til de røde blodlegemer. Dette sker, fordi en højere koncentration af ilt i alveolesækkerne end i det iltfattige blod. Processen kaldes diffusion. Processen bliver også forstærket af, at proteinstoffet hemoglobin binder ilt til sig. Hvert hemoglobinmolekyle binder 4 iltmolekyler. Blodet er nu klar til at bevæge sig gennem større og større blodkar og samles i højre og venstre lungevene. Den ender i hjertets venstre forkammer. Her bliver det pumpet videre ud i aorta, som er hovedpulsåren. Videre fra aorta går det ud i arterier og arterioler. Disse blodkar er kun til transport, men det ender ud i kapillærerne, hvor iltudvekslingen af ilt til cellerne sker. Det er også her, at cellerne får andre næringsstoffer fra. Det er igen diffusion, der gør denne proces mulig. Men også myoglobinmolekylet tager iltet fra de røde blodlegemer og giver dem til muskelcellerne. Når blodet har afgivet deres selv i ilt i kapillærerne, er det nu klar til at gå videre til venerne. Blodet bevæger sig fra kapillærerne over til venolerne og videre ud til venerne. I venerne sidder der veneklapper. De forhindrer, at blodet bliver tvunget nedad af tyngdekraften. De virker ved, at blodkarrene bliver presset sammen med musklerne, så presser blodet op. Blodet kan ikke ryge ned igen, fordi veneklapperne virker som ventiler. Det er også sådan, vi har
eksperimenteret med i klassen. Når blodet er blevet pumpet hele vejen fra benene og op igen til hjertet, bliver det pumpet ind i højre forkammer. Herfra bliver det pumpet op i lungerne igen, og processen bliver gentaget. Et sundt og rask hjerte pumper blod rundt i hele kroppen, fra top til tå. Når dit hoved, arme, krop og ben har brug for iltet blod, ryger det afiltet blod ind i både nedre og øvre hulvene, som fører til højre forkammer. Højre forkammer er fuldkommen afiltet, hvilket højre hjertekammer også er, efter blodet har passeret den første hjerteklap. Derefter ryger det afiltet blod ud til lungerne via lungearterierne. Efter lungerne bliver blodet iltet og ryger ind i hjertet igen, efter det er blevet transporteret gennem lungevenerne. Det iltede blod ender i venstre forkammer og ryger dernæst ned i venstre hjertekammer, efter det har passeret den anden hjerteklap. Derefter ryger det iltede blod ud i røret ved navn aorta, som er hovedpulsåren, og er det sidste rør, inden det iltede blod forlader hjertet og ud til hoved, arme, krop og ben igen. EPO er et hormon, som produceres naturligt i nyren for at stimulere knoglemarven til produktion af røde blodlegemer. De røde blodlegemer transporterer ild fra lungerne ud til musklerne. Jo flere røde blodlegemer man har, desto flere ilt får man ud til musklerne og dermed større arbejdskapacitet og bedre iltforsyning. Produktion af EPO misbruges i sportsgrene, hvor høj iltoptagelse, altså kondition, er nødvendig for succes. Uden optagelse af kunstigt produceret EPO, så udgør ens hæmokritværdi, altså den samlede blodvolumen, mellem 40-45% af blodceller. Med optagelse, altså doping, af kunstigt produceret EPO, så udgør ens hæmokritværdi typisk over 50% af blodlegemer. Dopingkontrol har svært ved at påvise kunstig optagelse af EPO, siden at det dannes naturligt i nyren. Selvom en idrætøvers hæmokritværdi overstiger 50% af blodceller, så er det ikke sikkert, at personen har optaget kunstig EPO. Blodtrykket måles i enheden millimeter kviksølv. Dog så angives blodtrykket i to tal. Det systoliske blodtryk, også kaldet slagtrykket, og det diastoliske blodtryk, også kaldet hviletrykket. Disse to navne henviser til hjertets arbejdsrytme, hvor systolen er fasen, hvor hjertet trækker sammen, modsat diastolen, hvor hjertet næsten er i en afslappet tilstand. Herfra opnås det højeste blodtryk, når systolen slutter, altså det vil sige, at når venstre hjertekammer har trukket sig sammen og udsendt en trykbølge af blod ud til aorta og de arterielle forgreninger. Herfra opnås det laveste blodtryk, når diastolen slutter, altså det vil sige, at når hjertet er komplet afslappet. Et ungt og frisk menneske siges af et systolistisk blodtryk på omkring 100-120 mm kviksølv, hvor det diastoliske blodtryk ligger på omkring 70-80 mm kviksølv. Cirka hver 20. dansker lider af et for højt blodtryk. Et for højt blodtryk øger risiko af hjerteblødning og blodpropper. Et for højt blodtryk kan skyldes flere faktorer. Det kan være rygning, overvægt, for lidt motion og stress. Kondition er noget, man opnår ved at træne eller på en anden måde bruge sin krop fysisk. En god kondition kræver regelmæssig træning, hvor man bruger kroppens store muskelgrupper. Dermed belaster man hjertet og kroppens kredsløb, som forbedres. Jo bedre dine lunger er til at pumpe blod rundt i kroppens kredsløb, og hvor gode dine muskelceller er til at tage ilten til sig og udnytte energiproduktionen, jo bedre konditioner har du og mere effektiv krop til at optage ilt. Du kan finde de højeste kondital blandt eliteidrætsudøvere, som dyrker enten langrend, maraton og cykelsport. Disse sportsgrene er nogle af dem, man bruger kroppens største muskelgrupper med, høj intensitet, som var lang tid. Det betyder, at du godt kan have et dårligere kondital, hvis du for eksempel dyrker en sport som 100 meter løb og vægtløftning. Drenge i alderen 16-20 år har generelt et gennemsnit på et højere kondital end piger. Det skyldes blandt andet, at piger har større fedtdepoter end drenge,
og har lidt mindre hjerte og muskler. En anden grund kunne være, at drenge generelt er mere aktive i ungdomsårene og dermed højere intensitet. En effekt, man kan få af regelmæssig konditionstræning er større og stærkere åndedrætsmuskler, som giver en øget åndedrætsdybde og åndedrætsfrekvens, som dermed giver en øget maksimal lungeventilation. Et større og stærkere hjerte kan pumpe mere blod og rumme mere per slag. Hvilepulsen bliver dermed lavere, da hjertet kan klare sig med færre slag, men samme mængde blod. Det er alt sammen en del af effekten af konditionstræning. En måde, man kan se effekten af regelmæssig konditionstræning, er øget kapitalisering i musklerne. De muskelgrupper, man træner, kan øge antallet af kapillærer fra for eksempel 900 kvadratmillimeter muskeltværsnit til 1500. Kroppen vil dermed stige fra 4 liter blod til 5 liter, og koncentrationen af røde blodlegemer stiger også. Alt dette giver en bedre iltforsyning til arbejdende muskelceller, og evnen til at få trukket ilten fra de røde blodlegemer og ind i muskelcellerne kalder man for øget myoglobin i muskelcellerne, som også er en effekt af regelmæssig kondition. Man får også et forøget indhold af enzymer, som driver respirationsprocessen og er dermed en mere effektiv produktion af ATP, som er energi.